Og det er så ikke her slutlæsninger, fordi det er en søsterbil til den, jeg talte om. Og det er første gang, at vi skal se nummer 824 på banen her. Søsterbilen. Rigtig hurtigt. Det bliver det ikke. Det starter og det bliver ikke noget godt. Nu går den højre bane for til kæmpe fyret godt op i. Godt. Som også slinger voldsomt dernede af. Bliver ved med at slinger dernede af. 14.87 laver han. 13.96 til nummer 824 i venstre bane. Red Rod-bilen, som er en søsterbil til en af de nok så hurtige biler her ved Europa. Ved nummer 106, Explosion 106, ved Benjamin bag rette, og i højre bane i Form Start. Jesper, der sidder bag rettet af det. 65, tror jeg det hedder. Ja, begge to. Stop. Gasser til venstre. Start gassen. Jeg laver Jesper i højre bane. 66, jeg har gjort hurtigere tidligere. Og 65 til